Hey guys, i dag har jeg en reaktionsvideo til jer, fordi at for et par dage siden kom der en ny trailer ud med navn Småt og Smart, mener jeg, eller sådan Tiny Living. Jeg kan bedre lide navnet Tiny Living. Kan næsten altid bedre lide den engelske version af pakkerne og sådan noget. Men ja, som I nok ved, så er det en trailer for en ny pakke, som jeg så skal reagere på i dag. Og jeg vil godt, det er et par dage siden og sådan noget, men ja, jeg tænkte, jeg vil alligevel gerne vise jer min reaktion og sådan noget, selvom at I nok selv har set traileren, fordi at det er sådan en community voted stuff pack, eller sådan en, det er sådan en stuff pack, som simspillere kan stemme på, eller har stemt på, eller sådan har stemt på, hvad der skal være i pakken og sådan noget, og så har jeg med vilje valgt ikke at stemme, sådan at jeg ligesom kunne få en overraskelse, fordi jeg tænker, at jeg føler, at når folk ligesom har stemt på det, så bliver det sådan, så får man lidt en overraskelse, hvor man tænker, åh ja, ej, det er fedt, agtig. Så ja, derfor tænker jeg, at I bør se min reaktion, fordi at jeg ved bare, at den her pakke kommer til at være ekstra god, tænker jeg, fordi at den er sådan, fordi at simspillere har stemt på, hvad der skal være i den. Så ja, det vil jeg bare lige godt hurtigt lige sige. Men ja, jeg tænker lige, at jeg vil læse beskrivelsen på traileren, eller sådan på videoen, og så, ja, så skal vi i gang med at se den. Og jeg vil også godt lige hurtigt undskylde, hvis sådan lyset er lidt dårligt eller noget. Det er sådan nærmest kulmørkt udenfor, det er januar, så ja, jeg har prøvet at tænde noget lys, men det er meget lyst, så ja, men ellers ville det sådan se mega mørkt ud, så ville det se sådan her ud, så ja. Så her er beskrivelsen, tænk stort og byg småt med The Sims 4 Småt og Smart Stuff Pack. Byg det hyggelige lille hjem, som din simmer altid har drømt om, med pladsbesparende møbler, yes, og en helt ny type beboelsesgrunde til små byggerier. Gør det ekstra hyggeligt med stilfuldt tøj og store cashmere sweater til din simmer. Udkommer den 21. januar 2020 til PC og Mac, og den 4. februar 2020 til Xbox One og PlayStation 4. Okay, så ved vi det. Det er fedt. 21. januar, det er sådan snart. Så det er fedt. Men jeg har ellers kommet i gang med at se traileren. Jeg glæder mig mega meget. Yes. Det er lidt sløret. Jeg ved ikke, om det også er sløret for jer. Jeg kan lige prøve at pause. Ej, hvor er det irriterende. Ej, okay. Damn. Maximize your mini. Keep it cozy. Oh my god. Yes. Oh my god. Yes. Oh my god. Oh my god. Okay. Okay. Hvor skal jeg starte? Jeg er vild med den her pakke allerede. Altså, jeg synes det der med, at man, hvis man bygger et mindre hjem, at man så ikke får så mange sådan regninger og sådan noget, det synes jeg er sådan fedt, I guess. Men også bare, at man kan vælge, hvis jeg lige spoler tilbage her, så kan I se her. Hvis vi kigger her, se, Tiny Home Residential. Oh my god. Så hvis man så vælger den grundtype,
Så det ud som om, at der var sådan en minimum 100 tiles eller et eller andet. Kan se her, hvor der bliver bygget. Så bliver det sådan rødt, og så er det sådan, så bliver det sådan hvidt igen. Og det kan jeg godt lide, fordi så er der sådan en grænse for, hvor stort det må være. Og det synes jeg er virkelig fedt-agtigt. Det er sådan fedt. Super fedt. Og jeg ved ikke, er der kommet sådan nogle der i... Jeg troede kun, det var med i Tropeliv, det her. Men der er åbenbart også kommet nogle i Base Game. Ja, det må det være. Det ser virkelig cute ud. Og jeg kan godt lide den cute stil. Oh my god, prøv lige at se, mand. Altså, lækkert. Og så kan vi se her, at der er kommet sådan en lille minisofa. Jeg mener, at det der er sengen. Og så er der kommet endnu et lille bitte miniskrivebord, og vist nok også endnu en minicomputer, eller bærbar computer. Og så er der kommet sådan en reol, og jeg synes, jeg kan allerede se her, at det kommer til at være en pakke, jeg godt kan lide. Og det var det, jeg tænkte, da det var, jeg fandt ud af, at man kunne stemme og sådan noget. Men jeg, oh my god, jeg elsker alt det her, kan jeg allerede sige. Og så hun sagde, og jeg kan allerede sige også, at jeg godt kan lide det her tøj. Det er sådan, yes, det er super fedt. Oh my god, this is so cute. Og så, jeg kan lige... Så er der sådan en masse rod og sådan noget, kan jeg se. Og jeg elsker de her senge og sådan noget. Jeg lægger mærke til det hele. Det er sådan meget... Jeg kan virkelig godt lide det. Ah, jeg når ikke at se det, mand. Altså, damn, det går hurtigt. Og nu er det virkelig sløret. I know. Undskyld. Jeg ved ikke, om det er også mega sløret for jer. Men i hvert fald... jeg kan ikke nå det. Nå, jeg elsker i hvert fald alt med blæringen. Og sådan det der bord og sådan noget. Og det her. Og... Ej, oh my god, prøv at se den der stol. Ej, det er sådan en mega normal stol. Men jeg bliver stadig glad for, at vi har den, fordi at så har vi noget normalt. Og jeg håber også, at vi får flere gardiner og sådan noget. Der er sådan noget med, at jeg synes, jeg er svært ved at finde gardiner og sådan noget. Og nogen, der passer og alt muligt. Og så kom jeg i tanke om, nå ja, der er højst sandsynligt nogle gardiner, der passer. Fordi det her, det er sådan en community voted softpack. Yay! Ej, hvor er det fedt. Det er ligesom den overraskelse. Sådan for eksempel det der maleri. Yes! Og det er sådan... Der kan man godt se, at der har været nogle simspillere indover. Og jeg elsker bare alt tøjet. Det er sådan super cute. Oh my god, wait. Hvis det var, at min 100 baby challenge simmer boede i sådan et hus her, så ville det være sådan epic. Men vent, jeg skal lige se. Der er ikke kommet en ny... Ej... Wait, er der kommet en ny by? Eller det der bare i Springs? Fordi prøv lige at kigge herover. Lige her. Der er endnu et lille bitte bitte hus. Så jeg tænker måske, at de har lavet en hel by med bitte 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 små huse. Men det ligner altså også bare mest Oasis Springs, så jeg ved ikke rigtig. Men ja, I kan se. Yes. Okay, nu har jeg fået pause på et godt tidspunkt. Elsker bordet, elsker det der, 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 elsker det hele. Wow, ej, det der toilet. Det elsker jeg. Jeg ved ikke lige, hvorfor badet står sådan der. Det ser lidt mærkeligt ud, men okay. Oh my god. Oh my god. Jeg elsker det der. Oh my god. Okay, vi har aldrig nogensinde... Okay, man kan virkelig godt mærke, at det her det er sådan community voted, fordi det er sådan lidt... Man kan stille en rose der og sådan noget. Det der også... Det der tit nogle møbler, man kan med, men det er sådan... Jeg havde ikke troet, man kunne stille noget der, faktisk. Men også bare, men mest det her med TV'et. Det er så fedt der. Og så er der sådan en lille ting her, og så er der sådan en seng, og... Ej, oh my god. Nu er den tumling! Ej, hvor er det cute hernede, der er den tumling. Og så kan de så gøre sådan der, og der... og der er sådan et billede, og sådan noget, det kan jeg godt lide. Og her er der sådan et... Hvad er det, sådan en radio eller andet? Build reduction of relationship gain. What? Micro home. Comfort bonus. Oh my god, yes! Så kan man købe mega billige møbler, så det er bare sådan dejligt bløde. Oh my god, okay. Så kan vi kan også lige se noget af alt det her tøj, der her.
Oh my god, jeg elsker den der denim jakke og sådan noget. Oh yes, der er helt sikkert mange CC creators, der kommer til at fjerne det her, sådan at man bare kan downloade den der denim jakke eller et eller andet. Oh my god, det glæder jeg mig til. Oh yes. Okay, hvor er det her fedt? Jeg ved ikke, hvor det er. Oh my god, og den her vask, og det her, og... Oh, what? Prøv lige at se det der. Oh my god. This is amazing. Keep it cozy. Oh, jeg elsker det. Oh my god, okay. Okay, det er virkelig fedt. Jeg giver videoen et like, fordi ja, kan godt lide den. Men ja, det tænker jeg faktisk vil være det for den her video. Jeg ved godt, den er meget kort, men det er også en, sådan en lille stuffpack og sådan noget. Og der var ikke så meget at kigge på. Og jeg vil heller ikke sådan trække det ud og sådan noget. Og det vil bare være sådan lidt sådan kedeligt, I guess. Men jeg håber, at I glæder jer til, pakken kommer ud. Det gør jeg i hvert fald, og jeg kommer også til at vise, hvad der er i den, fordi det virker ikke som en så stor pakke, men alligevel så virker det som en hel masse pæne møbler og sådan noget, jeg gerne vil vise jer. Så ja, okay, eller jeg gerne selv vil kigge på faktisk. Og så kan jeg lige så godt gøre det med jer. Så ja, glæder jeg til den video, når den kommer ud. Var det den 21. januar? Ja, det var den 21. januar, pakken kom ud, og så vil jeg tro, at... min video kommer ud måske dagen efter eller noget. Men vi ved alle, så kommer den ud en uge efter, så ja. Så har jeg allerede nået at kigge på møblerne, men whatever. what? Okay. Men ja. Jeg håber, at I nåede traileren lige så meget som mig, og at I nåede videoen. Hvis I gjorde, må jeg meget gerne huske at give den et like. Og abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Bye!